Vi kan ikke planlægge os ud af, hvordan tingene ser ud. Så derfor er det sådan noget med, at en psykiatriplan, den skal være retningsgivende. Den skal ikke være konkret handleorienteret. Den eksisterende psykiatriplan, den fra 13 til 16 her, den sagde, at der er tre store udfordringer for de kommende år. Det er de her tre. Der er en overdødelighed hos mennesker med psykisk sygdom. Voldsom overdødelighed. Du taler også om, at der er en stor overdødelighed. 40% er selvmord, ja. Men 60% er hjertekar sygdomme. Ja. Er det livsstilen, eller hvad er det, der fører til de hjertekar sygdomme? Vi ved noget, men vi ved ikke tilstrækkeligt. Men der er en række faktorer, som vi ved, der kan øge risikoen for at dø tidligt. Og det er, som du er inde på, der er noget med måden at leve sit liv på. Altså, der er livsstil. Der er en stor risiko for, at specielt nogle af de sværest syge, de både har for lidt motion, spiser forkert, har misbrug osv. Og så må vi sige, at medicinen det er rigtig godt for nogle ting, men man skal gøre det med stor opmærksomhed, fordi medicinen kan også have nogle uønskede bivirkninger, som også kan påvirke liv og krop. En kombination af, at man ikke lever sit liv efter det, som man nu burde, og hvem gør så det, men når man så får medicin oveni, så øges risikoen gevaldigt. Og der er så en tredje aspekt også, der hedder, om vi som systemer, og det gælder både praktiserende læger, og det gælder kommuner og regioner, om vi er tilstrækkeligt opmærksomme på, at psykisk syge også har fysiske sygdomme. Der er nogen, der snakker en gang imellem om, at det, at psykisk syge har fysisk sygdomme, det er et af sundhedsvæsenets blinde øjne, fordi man ikke får for alvor. Man har opmærksomhed nok på det. Hvis man er psykisk syg, så koncentrerer man sig om, hører du stemmer, eller hvad med humøret, hvad med depression, hvordan er det? Så er det det, man har sin opmærksomhed på. Og derved er man ikke sådan tilstrækkeligt opmærksom på det, man i virkeligheden risikerer at dø af. Altså var der i virkeligheden en grund til, at maven var stoppet? Det var nok ikke på grund af depressionen, at den var stoppet. Det var måske i virkeligheden noget andet osv. Så der er også både noget af det, patienten gør selv ved sit liv, noget af det medicin, vi giver dem og anbefaler dem. Og så er der endelig det der med, at vi bliver nødt til samlet at have en øget opmærksomhed på, er der nu noget andet end det psykiske, der er svært også og vanskeligheder med. Vi skal få mere ud af de penge, vi nu engang har fået. Det er altså sådan en dobbelt tankegang. Der hedder, vi skal af al kraft kæmpe for at få flere penge, og samtidig så skal vi af al kraft arbejde for, at vi får mere ud af de penge, vi nu engang har til enhver tid. Det er begge dele, og på en gang. Så står der noget om innovation, man skal bruge ny teknologi, fysiske rammer, og så skal psykiatrien selvfølgelig være en attraktiv arbejdsplads, så man kan få nogle dygtige medarbejdere. Sådan så det ud dengang, og det her det er jo nogle af de ting, der er sket siden da. Her har jeg bare taget nogle enkelte. Der står for eksempel WHO's Mental Health Action Plan fra 13 til 20, om hvad er det sådan internationalt, man må stille af forventninger, krav, mål til at give folk på tværs af lande psykisk assistance. Så er der Danske Regioners kvalitet i psykiatrien. Så er der den forrige regerings ligeværd med fokus på indsatsen for mennesker mod psykiske lidelser. Ude til højre, der er det Kommunernes Landsforenings 8 pejlemærker i forhold til folk med psykisk syge. Og så er der endelig Region Midtjyllands egen sundhedsplan, som sådan er en stor moderplan for alle de planer, som regionen arbejder med, hvor i psykiatriplanen er en blandt flere. Det er noget af det, som nogle politikere må lade sig inspirere af, og lade sig vejlede af, når der skal laves en ny psykiatriplan. Her er så, hvordan den eksisterende psykiatriplan kom til at se ud. Den havde den her enkle vision, der hedder bedre behandling og længere liv til flere med psykisk sygdom. Det er sådan en mundret størrelse,
som jo i virkeligheden indeholder tre dele. Bedre behandling, vi skal blive bedre til at behandle. Længere liv, vi bliver nødt til at angribe den her overdødelighed. Og til flere erkendelse af, at vi skal have fat på endnu flere. Her der spørger vi os selv, hvad er de store udfordringer i dag? Og her kommer nu fem udfordringer. I kan måske huske for lidt siden, der var der tre i forhold til den aktuelle plan. Men nu kommer der fem med fire bobler under hver af de fem. Det er den første boble. Den hedder ændring af sygdomsbillede. Det er en udfordring, vi må forholde os til. Forholde os til, at der kommer flere sårbare unge, for nu at bare sådan have en overskrift. Det betyder, der dukker flere og flere op, flere unge op, som vantrives. Er de syge eller umodne, eller tager de bare stoffer, eller hvad er det for noget i det hele taget? Det påvirker sygdomsbilledet på en måde, som man siger, de er sgu ikke til at rigtig sig ned i de der kategorier eller kasser, eller den sådan forståelsesramme, vi vanligvis har. Tilsvarende så kommer der flere med anden sprog og kultur. De skal være velkomne, men når de kommer, og vi knap kan forstå, hvad de siger, og hvordan man fra de kulturer, de kommer fra, udtrykker deres sygdom, så bliver det virkelig en udfordring også. Altså en dansk mand, der har en depression, vil mange gange ikke have særlig lyst til at tale, bliver meget ofte indadvendt. Men hvis du kommer fra en kultur, hvor du ikke som mand kan være indadvendt på den façon, men du højlydt må give udtryk for det, og måske stiller dig op og hyler som et dyr, så for sådan en almindelig dansk psykiatrimedarbejder, så er det altså noget af en opgave at finde ud af, når der kommer sådan en hylende person ind og siger, at man vedkommende har jo en depression. Så det er nogle af de udfordringer, når der kommer flere med andet sprog og kultur. Der er også flere misbrug. Det fylder vildt meget i det danske samfund. Langt ind i psykiatrien. Hvad enten vi snakker folk, der er indlagte, eller i ambulant sammenhæng, eller vi snakker for folk, som er i socialpsykiatrien. Altså bosteder. Misbrug forpurer, forplumrer, sådan at vi knap kan finde ud af, hvad folk de fejler. Og det er jo derved med til at begrunde, hvorfor det nogle gange kan være så vanskeligt at stille den rigtige diagnose og fortælle folk, det er det her, der er grundproblemet. Så der er nogle ændringer i sygdomsbilledet, som er en stor udfordring. En anden stor udfordring, det er det, vi kalder borgerens sundhedsvæsen. Det der med, at vi skal have et sundhedsvæsen, der ikke bare er for personalet og politikerne, men for alvor for den enkelte borger. Den bevægelse foregår i de her år. Så derfor så er det formuleret her i regionen, som vi skal være sikre på, at det vi gør, til enhver tid foregår på patientens præmisser. Det er det, der er udgangspunktet i hvert fald. Så kan man sige, hvis man nu har været ude for trafikuheld og bliver bragt ind på en skadestue, jamen så tager det at være begreb på patientens præmisser, det tager jo en anden karakter, end hvis man kan sætte sig ned veloplyst med den person, som kommer og siger, jeg har for øvrigt lige været inde og lave en litteratursøgning. Jeg mener, at jeg fejler sådan og sådan. Du, læge, sygeplejerske, psykolog, kan vi ikke lige snakke om det her? Der er jo vidt stor forskel på det. Eller personen, som er så syg, den psykisk syge, der er så syg af vedkommende, er ved at splitte alt omkring sig. Tage sit eget liv, slå andre ihjel, eller hvad ved jeg. Der bliver begrebet på patientens præmisser noget helt andet igen. Men der er noget holdningsmæssigt i at sige, vi skal have et system, vi skal have en tilgang, som tager udgangspunkt i, hvad det er, at der er patienten foretrækker. Så dukker den der sammenhæng og overgang op. Jeg havde den her sammenhæng nede. Det er oplagt, at vi har en udfordring med at sikre, at tingene hænger sammen. Der bruges unødige kræfter, og der er nogen, som bliver tabt ved overgangen fra en praktiserende læge til et hospital eller den modsatte vej. Fra en kommune til en anden, til en region eller tilbage igen. Det er de kritiske punkter. Det er der, vi kan se, at rigtig mange fejl og uhensigtsmæssigheder opstår. Det er, når, når,
når man skifter hænder? Hvem er hovedansvarlig for tingene her? Det nære sundhedsvæsen er jo et begreb, som begyndte at dukke op også som sådan kontrast til de store hospitaler. Hvis I kigger sådan, der er en alderssammensætning herinde, sådan kan godt tillade mig at sige, at gennem de seneste 10-15 år, 20 år, der er der kommet færre og færre sygehuse i Danmark. Og de sygehuse, der er, de skal renoveres, og der skal bygges nyt. Det accepterer befolkningen sådan lidt nødlidende, eller nødtvunget. Man vil nemlig gerne beholde sit lokale sygehus, lige indtil man selv skal behandle, så vil man gerne ind på det specialiserede sygehus. Men nu er vi ved at have så tilpas få sygehuse, at man bliver nødt til at sige, der er også noget, der hedder nære sundhedsvæsen. Det bliver nødt til at være sådan, at hjælpen er tilgængelig på en anden façon, end bare at skal tage på sygehus. Det bliver nødt til at være tættere på. Og det betyder, at praktiserende læger skal klumpe sig sammen, så der er flere. Om det for psykiatriens vedkommende betyder, at man må ud til praktiserende læger og forene sig med praktiserende psykologer eller hvad for at sidde sammen. Men det der begreb, det nære sundhedsvæsen, være tættere på borgeren, det kommer til at fylde noget også under overskriften borgerens sundhedsvæsen. Og så integration og fastholdelse i arbejde. I kender ordet integration, som bliver brugt i mange sammenhænge. Jeg har været ude at køre bil i dag, og der snakker man jo også om integration af folk, som er børn og unge, som de skal også integreres i den normale skolegang. Det gælder også med den prioritering, vi har her i samfundet af at have et arbejde. Man kommer til at fungere sådan, risikerer at fungere parallelt eller sådan i yderkanten af tingene, hvis man ikke for alvor har et arbejde. Så det der med, når vi snakker psykisk sygdom, at få en fuld integration i samfundet, herunder også i arbejdslivet, er også noget, som må prioriteres højt, når vi snakker borgerens sundhedsvæsen. Ulighed i sundhed. Stigmatisering. Vi er kommet ret langt over de seneste årtier med at afstigmatisere det, det vil sige at have en psykisk sygdom. Men vi er jo ikke i mål. Slet ikke i mål. Det er stadigvæk anderledes, odiøst, stemplende at have en psykisk sygdom end at have anden sygdom. Men man er kommet ret langt. Vi kan bare ikke tillade os at slippe blikket fra det. Vi har en stadig udfordring, hvis der skal være lighed i sundhed. Marginalisering. Jeg var lidt inde på det for lidt siden. Der er nogen med psykisk sygdom, som ikke kan komme så hurtigt til udredning og behandling, som lovgivningen tilsiger. Og som de åbner ikke konvolutten. De ved ikke, hvad NemID er for noget, eller kan i hvert fald ikke finde ud af det. Så dem får vi ikke fat på i den der hastighed. Og det kan jo ikke nytte noget, at vi indretter et system til kun at kunne honorere ønsker og krav fra dem, som er de mest velfungerende i forvejen. De allersværest syge risikerer at blive marginaliseret. Og dem skal vi have øje for, hvis vi stadigvæk skal kæmpe mod den ulighed i sundheden. Den høje hastighed har jeg været inde på. Det er ikke alle, der kan honorere den. Og tab af liv og arbejdsevne, den skal jeg komme tilbage til. Jeg har været lidt inde på den med det der. Det er bare en anden måde at snakke overdødelighed på. Tab af liv og arbejdsevne er så for til jer. Den skal jeg prøve at sige lidt mere om lige om lidt. Men det er jo et eklatant eksempel på, at hvis man ikke får fat på nogle af de her ting, så får vi ikke rørt ved den ulighed, der er i sundhed, som omhandler psykisk syge. Og endelig så er der sådan en her, der hedder højere behandlingskvalitet. Der er ingen tvivl om, at de af os, der har historien med, så bliver der leveret bedre behandling i dag, end der gjorde for både 10, 20, 30, 50 år siden. Men det er ikke fuldt tilfredsstillende endnu. Vi er nødt til at kigge på, at det der med forebyggelse, det taler man om i højtidlig sammenhæng, men man gør knap noget helt konkret ved det, fordi man ikke helt ved, hvordan man skal konkretisere og favne det der forebyggelse, så man for alvor kommer i gang tidligt. Og vil man for alvor noget forebyggelse, så er det en opgave, der ligger ved kommunerne. Den borgerrettede, som det hedder i lovgivningen, den borgerrettede forebyggelse, mens når det kommer over og man bliver syg, den sygdomsrettede forebyggelse, så ligger den i regionen.
Men derfor så, når en region skal lave en psykiatriplan, så må man stadigvæk række ud efter og sige, at vi bliver nødt til at gøre noget med den der forebyggelse og tidlig indsats. Det kan ikke nytte noget, at folk går rundt og ubehandler lang tid. Tvangen, det står der. Tvang er, som jeg også har skrevet her, et kvalitetsaspekt. Det er ikke så noget, der ligger ved siden af. Tvang handler også om kvalitet. Og vil man have en god kvalitet i det, man giver, så er man også meget omhyggelig med, hvornår det er, man bruger tvang og medicin osv. Så tvang er et aspekt i det her også. Og så må vi sige, så er der nogle områder, hvor det der hedder svag evidens på nogle områder, hvor vi stort set ikke ved, hvad vi skal gøre. De der unge piger, som skærer i sig selv, som sms'er eller twitter til hinanden, om at nu er de heldigvis ude at lege ude på motorvejen, eller de hopper på skinnerne, eller de deler Facebook-billeder med hinanden om, at nu er de da heldigvis ved at blive tvangsindlagt osv. De sætter simpelthen pas. Eller de der, det er både mænd og kvinder, som på forskellige sofistikerede måde truer ansatte, truer deres familier, slår, sparker og det, der er værre. De risikerer også at sætte os skakmat gang på gang. Der er nogle områder, også nogle sådan lidt mere fredelige sygdomme, siger, vi kan godt finde ud af, at man er syg på den og den façon, men hvad det helt konkret er, vi skal gøre, det kan vi ikke helt finde ud af. Så vi har brug for at få noget mere viden på det område. Og endelig så har vi også den sidste nede, manglende implementering af ny viden. Der er også nogle områder, hvor vi ved, hvad vi skal gøre. Vi er bare for langsomme til at få gjort brug af det. Fordi tingene mange gange foregår så meget, at der er 28 eller 58 ting, man skal. Så den der nye viden, som er bevist, den virker lige bestemt, den får man ikke lige tid til at få ind. Så der er altså både en opgave i at få mere viden på nogle områder, og omvendt også at få realiseret eller gjort brug af den viden, man har, der allerede virker. Den sidste, den handler om lægemangel. Det er sådan, I skal jo, nu er det jo ikke, det er selvfølgelig både jer, jeg snakker til nu, eller det er primært jer, men I skal høre, jeg fortæller lidt, hvad der er, at vi har fortalt politikerne også, ikke om. Politikerne, de skal vide, at det kan ikke nytte noget, I kommer og siger, og lægger opgaver over på læger, når vi ikke har så mange, som vi gerne vil have. Den her, den lavede en gruppe under Sundhedsstyrelsen, og offentliggjorde her for et halvt år siden, og man har altså brugt de samme metoder til at gøre op, hvor mange penge bruger samfundet på kræft. Der bruger man godt 4 milliarder om året til behandling. Og den produktion, man taber, det vil sige, at man taber produktion ved, at man tidligt må gå ud fra arbejdsmarkedet eller dør. Det svarer til det der omtale. Og tilsvarende med diabetes og med hjertesyg og psykisk syg, der har jeg taget de udgifter, der går til skizofreni, depression, angstlidelser og misbrug. Der bruger man 5,5 milliard. Men tabet i produktion er jo helt vildt stort. Så hvis man nu er sådan interesseret, som en politiker er, i samfundsøkonomi, hvordan skal vi bruge pengene, så må man sige, for hver gang, at man kan hjælpe en person med psykisk sygdom til enten at leve længere, eller til at få bevare en fod på arbejdsmarkedet, så vil man kunne spare nogle penge. Eller man vil kunne bruge pengene på en anden façon. Eller man kan tænke sig, at man kan flytte nogle penge fra de her mange herover over til at give endnu bedre behandling. Det her, det er så noget med, det er med førtidspension, det er sygedagpenge, det er så noget, der er de helt store beløb, der er herover. For hver gang man kan skifte nogen fra ikke at få en pension, men måske til at få en flexjobordning, så har man givet den enkelte person sikkert et anderledes liv. Og det kan ovenikøbet være, at man har kunnet spare nogle penge, så man har kunnet give bedre behandling. Så det der tab af liv og produktion har også betydning. Så her er de der fem
store udfordringer, som vi ser. I kan måske huske, op til den eksisterende psykiatriplan var der 3 udfordringer. Her er vores bud på, at man tager de der 5, som jeg nu lige har gennemgået. Og her er så et bud på, ud fra den samme skabelon til politikerne at sige, en ny psykiatriplan kunne jo holde ud, eller se ud noget i den her stil. Vi fastholder den der hovedvision, der hedder bedre behandling og længere liv til flere, men vi tilføjer på patientens præmisser. Når vi tilføjer det på den måde, I kan godt huske, eller kan måske huske, at før i den eksisterende, der var noget, der hed hovedaktør i eget liv. Det var en strategi. Nu løfter vi det op til en holdning, som skal gennemsyre alt, hvad vi gør. På patientens præmisser. En holdning, en tilgang. Så siger vi, i forhold til bedre behandling, ja, der er noget med hurtig udredning og behandling. Der er noget med rationel brug, altså fornuftig brug af tvang og psykofarmaka. Det har ikke noget med afskaffelse af tvang og psykofarmaka. Men man skal være meget opmærksom på, hvornår det er, man gør brug af det. Derfor den rationelle brug. Styrket indsats med udadreagerende selvskadende adfærd. Jeg gav et eksempel på det for lidt siden. Mere enkelt og tydelig kvalitet, mere klinisk forskning. Og under længere liv, styrket integreret indsats mod somatisk sygdom. Erfaringen gennem de seneste år er, det er, hvis man for alvor skal gøre noget ved psykisk syges liv, så er det ikke noget, der foregår inde på hospitalet. Hospitalet spiller en lille rolle i den sammenhæng. Folk med psykisk sygdom lever jo nu til dags deres liv uden for hospitalet. En gennemsnitlig indlæggelse på hospital på psykiatrisk afdeling nu, det er cirka 14 dage. Det er den gennemsnitlige tid. Der ændrer man jo ikke alverden ved det. Så det styrkede integrerede, det betyder, man må have fat på praktiserende læger og have fat på kommuner på en helt anden façon, end man har hidtil. Og vi kender jo også til, hvordan at der arbejdes med livsstilscaféer og livsstilsændringer i det hele taget i kommunalt regi. Det er godt, men vi er nødt til at arbejde sammen med kommunerne på en anden façon, fordi kontakten til psykiatrien er alt for kortvarig til, at man for alvor kan få rokket noget ved det her. Fælles akuttilbud. Nogle af jer vil vide, at vi om få år, nu snakker jeg igen lokalt, så får vi et fælles sted at henvende os, nemlig en akutmodtagelse, hvad enten man er fysisk eller psykisk syg. Man kommer til at gå ind ad den samme dør ude på Skejby. Det vil sige, det der i dag hedder psykiatrisk skadestue eller psykiatrisk modtagelse, den bliver integreret sammen med, eller lagt sammen med det, der er den somatiske modtagelse eller skadestue i dag. Så det bliver et sted, man henvender sig. Så er vi bare den, så regionen kan godt finde ud af det her. Men vi bliver konfronteret med, at hvis man nu er fysisk syg, så har Aarhus Kommune et tilbud til de mennesker derhjemme med sygeplejersker og folk, der kommer hjem akut osv. Det har de ikke til psykisk syge. Der har man bostøtter eller hjemmehusser eller bosted. Bosted kan man ikke lide i Aarhus Kommune, så det bruger man ikke ret meget. Men det der fælles akuttilbud, det skulle helst være sådan, at psykisk syge kan få den samme tilbud som fysisk syge. Så derfor det er det, der gemmer sig under det her fælles akuttilbud. Så slår forslag om aktiv borgerskab på tværs af alder. Det er, at I skal læse det som, det er det her optaget af at sikre inklusion, fastholdelse i hele samfundets rytmen. At man ikke bliver marginaliseret, at man ikke bliver parkeret med en passiv forsørgelse, man ikke bliver skubbet uden for skolen osv. Og selvom man så er svært syg, så man alligevel på patientens præmisser, på egne præmisser, bliver tænkt ind som en aktiv borger, ikke som en alumne eller en, som er til overs. Tilgængelighed og tryghed. Uanset hvor man er henne, så skal den der tilgængelighed, om den foregår ved direkte kontakt, om den foregår ved på telefon,
på mail. Det kan være en smagssag. Men det kan også være på den måde, at man siger, Dr. Larsen, tak fordi jeg lige fik fat på dig på telefonen. Jeg ved ikke, om du kan huske mig. Jeg var jo indlagt for et år siden. Jeg har lige brug for et godt råd. Hvis så Dr. Larsen siger, ja, det er godt med dig, du er jo sådan set afsluttet herfra, du skal gå til din egen læge. Det er jo ikke at være tilgængelig. Det er jo ikke det, der skaber tryghed. Hvis nu er Dr. Larsen sagde, ved du hvad, jeg har lige nogle få minutter, spyt ud, fortæl mig, så kan det jo godt være, at man kan spare, at man kan give godt råd, og vedkommende tidligere patient kan sige, det var godt nok, eller man kan sige, ved du hvad, tak for det, det er nok rigtigt, jeg skal ned til min egen læge her i næste uge. Fint. Det er ikke ens betydende med, at man altid skal kunne komme til, hele døgnet rundt, hele året rundt, at man aldrig nogensinde kan blive afsluttet fra psykiatrien. Fordi det har jo været det, der har været kendetegnet. Det kan godt være, at vi har afviklet eller lukket de gamle asyler, underforstået. Man er ikke indlagt hele tiden. Men vi erstattede jo i nogen grad de gamle sengeasyler med nogle ambulante asyler. Fordi vi havde folk i ambulant kontakt i årevis. Så lige så svært det var at komme ind, fordi psykiatrien var knap tilgængelig, lige så svært var det at komme ud. Det er det her jo et opgør mod. Man skal både, psykiatri er ligesom et somatisk væsen. Man kommer ind, får en specialiseret hjælp, en afgrænset tid, når man kan klare sig selv, så går man ud af det igen og bliver hjulpet på anden vis af kommune, praktiserende læge osv. Har man brug for det, så kommer man igen. Men det kan jo godt være imellem de her passager, at man kan have en smidighed, en fleksibilitet, der gør, at man bevarer kontakten. Det er så noget, der gemmer sig i det her, fordi det giver både en tilgængelighed og en tryghed. Så I kan se en ændring i visionen med tilføjelse på patientens præmisser og en reduktion af de der sådan hovedstrøg, der hedder fra 12 hovedstrøg eller strategispor til 9 her. Det kan være, at det kommer til at se helt anderledes ud. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det bliver noget i denne her stil. Også fordi politikerne har sagt, vi er sådan set med på, at vi bruger en del fra den gamle psykiatriplan. Fordi den kunne vi godt lide. Og for sådan internt i psykiatrien, der giver det der med at sige bedre behandling og længere liv til flere med psykisk sygdom. Det giver god fornuft. Så det vil man godt bruge, genbruge. Der er stadigvæk kraft i den markedsføring. Men der er nogle af de andre ting, som skal ændre ordlyd, og nogle nye er dukket op. Og så skal psykiatriplanen for øvrigt fortælle om, sådan, hvad retning er det, man går. Er det den retning, eller er det den retning? Fordi man kan ikke lave en plan, der fortæller, hvordan det skal se ud i august 2018. Der kan være sket en milliard ting inden da. Det oplevede vi, da den sidste psykiatriplan, den eksisterende her, der står så meget om det, der hedder udredningsbehandlingsret, og der står noget tilsvarende om reduktion af tvang. I den mellemliggende periode, siden den psykiatriplan blev vedtaget, der er de to alene emner, som man kommer til at fylde så meget i den psykiatriske dagligdag. Så man kan ikke, så der er jo grænser for planer. Vi kan ikke planlægge os ud af, hvordan tingene ser ud. Så derfor er det noget med, at den psykiatriplan, den skal være retningsgivende. Den skal ikke være konkret handleorienteret. Det kommer så efterfølgende. Så nu er jeg snart ikke flere ord i mig. Men er der stadigvæk brug for pause? Godt. Skal vi holde pause 10 minutter? Det er godt.